Hvad så, alle gamle jamen næsten? Det er mig, Steffen, og jeg sidder i dag og spiller GTA 5 som min gode ven. Kasper Eskilsen, ja. Yeah. Kasper Eskilsen, og i dag der er vi... en faldende Superman, tror jeg, man kan sige. The Falling Hero. Ja. Og vi skal... Watch out for the... Vi skal, hvad det hedder, være lynet i dag. Lynet på stoffer. Og som I kan se, så løber... Fuck you! Det er lynet på stoffer, så når vi slår andre, så eller når Kasper han slår, så eksploderer ting. What the truck? Shhh, og han løber også sindssygt hurtigt. Derfor er det lynet på stoffer. Og vi skal så finde rigtig sjove ting at gøre. Will always love you. I believe I can fly. Der var en lille krabbe på Norge svenske land. et professionelt skudkast. Jamen, jeg er også lige mor, der hvor jeg kommer fra. Ja, det kan jeg godt se. Ej, jeg har kørt ind i pælen med min trakator. Det er fordi, jeg har taget to, jo. Jamen, du skal sgu da ikke tage to. Bare tage en. Der er to ben i fald. Nå, så tag midten. Tag midten. Kan så, du skal ned med gaflerne. Ja! Katten skal væk, Kasper. Katten skal væk. Nej, det skulle den ikke. Tusind tak for at være med, og have en dejlig dag, og vi ses i næste video. Ja, det gør vi sjovt nok. Hej hej! Peace out! Girl Scout! Moin!